Hej, velkommen til. Det her er den første rigtige YouTube-video, vi lægger op på YouTube-kanalen på Haga Hunting. Vi vil rigtig gerne lægge noget mere op på YouTube-kanalen, så jeg håber, I vil følge med. I den her video der skal vi i hvert fald igennem rejsen på, hvordan jeg gik fra at have kolde hænder på jagt, til nu at have et produkt, som vi er sindssygt stolte af, og nu prøver at sælge. Så du kan læne dig tilbage, lave en kop kaffe, ligesom mig. Det er bare vand. Jeg synes bare, det kunne være fedt, hvis jeg havde en kop kaffe. Jamen, vi skal jo bare i gang med at fortælle det. Det hele starter simpelthen med, at jeg er på jagt i 2021. En af mine allerførste jagte for 2,5 år siden. En december måned, hvor det er minusgrader, og det sner en lille smule og blæser helt vildt meget. Og så er vi sidst på jagten. Jeg har egentlig haft kolde hænder næsten hele jagten, og det er i hvert fald meget slemt her til sidst. Og jeg står på post rundt om en skov og står og venter ude på en åben mark, hvor det blæser og der er slud. Og jeg står bare og har virkelig kolde hænder. Og der kommer faktisk en fasankok flyvende hen over mig, og den kommer helt perfekt. Og jeg skuldrer, så prøver jeg at presse sikringen ned, men jeg kan simpelthen ikke presse med min tommeltot på sikringen, fordi de er så kolde mine hænder. Så jeg får ikke afgivet noget skud. Det synes jeg jo var utroligt træls. Jeg var ellers stensikker på, at den havde haft, men sådan skulle det ikke være. Så jeg havde altså en oplevelse, hvor jeg ikke kunne afgive skud, fordi det simpelthen var for koldt. Og det gik ud over min jagtoplevelse. Jeg synes faktisk ikke, det var særlig sjovt her de sidste soder. Derfor tog jeg hjem efter jagten og undersøgte markedet, om der var et produkt, som allerede kunne løse det her problem. Og jeg fandt de her handsker med elektrisk varme. De kostede 1.500 kroner eller sådan noget, hvilket jeg synes var sindssygt mange penge. Det er ikke fordi, jeg skal snakke dårligt om det andet produkt. Det er slet ikke det, jeg er ude på overhovedet. Men der er sikkert masser, der har god kvalitet. Jeg synes også det med at have noget rundt om hånden. Det tog noget af ens fingerbevægelse og fingerføleligheden med geværet. Så jeg tænkte simpelthen, kan der være en anden løsning? Derfor så begyndte jeg at brainstorme og ligesom tænke, kunne man løse det her problem på en eller anden måde med kolde hænder på jagt? Og jeg havde set de her barnevogne, hvor der var handsker på styret på barnevognen. Så tænkte jeg, kan man putte en handske på geværet måske? Er der noget smart i det? Og til at starte med, så havde jeg tegnet, at der skulle simpelthen velcro-tape på ens gevær, og så kunne man så tage en handske ud over med velcro. Men jeg fandt hurtigt ud af, da jeg sagde det til folk, at du får sgu nok ikke folk til at putte velcro-tape på deres 50.000 kroners jagtgevær. Og det kan jeg da også godt se. Så jeg tegnede videre og tænkte i flere baner. Og til sidst så havde jeg tegnet et produkt, som jeg tænkte, det kunne godt lade sig gøre rent teoretisk. Jeg købte noget stof hjem, og så lånte jeg min mors symaskine. Og så prøvede jeg at sy det selv. Så jeg syede simpelthen det her som det første prototype af geværhandsker. Jeg har et symaskinekørekort i 4. klasse eller sådan noget, og det kan man også godt se. Det er jo virkelig grimt, og det må jeg da give mig selv. Men jeg tog det alligevel ud over mit jagtgevær, og så stak jeg min hånd ind og simpelthen testede. Og jeg synes sgu, der er sgu noget lækkert i det her. Du kunne mærke aftrækkeren, og du kunne mærke sikringen, og du kunne åbne og lukke, og ja, det hele var lækkert. Det var dejligt blødt, og du havde en varm hånd. Der var virkelig lang vej fra det her produkt til et endeligt, som du eventuelt kunne sælge, hvis det var det, den skulle. Men det er jo meget sjovt, at det faktisk er et grove træk af det samme, selvom at det endelige produkt er jo blevet 10.000 gange bedre end det her. Men jeg viste det her produkt til mine brødre og mine fædre, eller bare min far. Jeg har kun én far, simpelthen. Og de kunne godt se, at der var et eller andet, men altså, det her produkt var virkelig dårligt, så de kunne ikke helt se det for sig. Men det her, det var i januar 22. Hvor jeg får lavet det her produkt, og jeg får ikke rigtig testet det, altså jeg får sat det på geværet, men jeg har ikke rigtig nogen jagte at teste på. Så jeg lægger det lidt i skuffen og går videre med mit liv. Så i jagtsæsonen i 22, så trækker jeg den frem igen ud af skuffen, og så prøver jeg at gå med den på nogle jagte. Jeg havde da en varm hånd i et vist omfang, fordi det her stof var heller ikke vandtæt eller vindtæt for den sags skyld. Så jeg prøvede at gå lidt videre med det, så jeg tænkte, ja, min skills, de er måske ikke de bedste, så jeg må hellere få fat i en skrædder. Så jeg kontaktede en skrædder i Odense, og hun ville gerne have et møde med mig. Så kommer vi faktisk frem til det første rigtige prototype, vi får lavet hos skrædderen. Og det var det her produkt, som også virkelig er grimt. Altså, der var ikke noget med syren. Syren var pissegod, og vi har haft meget glæde af hende. Og på den første prototype, der tænkte jeg, at der var nødt til at være en kile med noget tyndt, strækbart stof op ved tommelfingrene og op ved sikringen, fordi den ikke må tage udsynet af sigtelinjen eller sigtekorn. Men problemet var jo,
at det hverken var vandtæt, og det var meget tyndt, så det varme fæs bare ud af handsken, og så efter noget tid, så ville du få kolde hænder alligevel. Vi havde heller ikke fundet ud af, hvordan vi skulle lukke den og få den til at sidde fast på geværet, så vi brugte sådan en tøjklemme til at teste. Men jeg synes alligevel, igen, der var sgu noget potentiale, når jeg stak min hånd ind, og det var virkelig lækkert og dejligt blødt derinde. Og jeg kunne mærke det hele. Og jeg viste den her til min far og sagt, at jeg har sgu været ved en skrædder, og hun har fået lavet det her. Og han kunne sgu også godt se, at der var et eller andet om det. Men min far har også altid frosset om sine fingre og fået helt hvide fingre, så han kunne sagtens se problemet og ville gerne lege med, og vi brainstormede frem og tilbage, og hvilke ændringer skulle der lave. Så fik vi lavet endnu en prototype, hvor der var ikke så mange ændringer igen. Vi lavede om på nogle mål. Vi fandt ud af, at den skulle strammes rundt om aftrækkerbøjlen, sådan den kunne sidde fast. Men vi fik sat flis hele vejen rundt, sådan at man kunne holde varmen, men den var ikke vandtæt, og så giver det jo ikke rigtig nogen mening heller. Og det var her i november-december, hvor jeg får lavet de her prototyper, og jeg får testet det på nogle jagte. Jeg synes sgu, der er et eller andet om det. Man har sgu en varm hånd, og den anden hånd kunne du enten have en luffe på, eller en stor handske, og så kunne du faktisk holde varmen. Så efter nummer 2 prototype, så tænkte jeg, ved du hvad? Det skal sgu produceres det her, det er genialt. Selvom den var virkelig dårlig den her gang. Altså der er simpelthen så lang vej fra den her til det endelige produkt, som virkelig er lækkert. Så jeg tænkte simpelthen, at jeg skal sgu have lavet en 3D-tegning af den her, så jeg kan sende det ned til nogle producenter, og så kan producenterne komme med deres bud på det. Så jeg brugte nogle penge på at få lavet en 3D-tegning, som jeg aldrig har brugt. Og jeg fandt hurtigt ud af, at producenterne kunne slet ikke bruge den 3D-tegning. Altså, de kunne ikke sy noget ud efter en eller anden dum tegning på ens computer. Så jeg var nødt til at lave et endeligt produkt, som jeg så kunne sende ned, og så kunne de kopiere det og sende det tilbage, og så kunne vi snakke lidt om det. Og så startede den hele prototype og geværhandskens udvikling helt vildt herfra. Vi blev ved med at sende frem og tilbage, og hver gang vi fik et nyt, og vi lavede hele tiden små forbedringer, som blev bedre og bedre og bedre, og det hele begyndte bare at virkelig at spille. Og efter 9 samples og prototyper, vi får lavet hos den her skrædder, så får vi altså et produkt hjem, som vi tænker, det her, det er sgu fedt. Nu synes vi virkelig, det hjælper. Vi fik fjernet kilen og fik isoleret det hele vejen rundt med noget god isolerende stof, så du virkelig kunne holde varmen, og den blev og vandtæt. Vi fik lavet noget ekstra vindstof, sådan at der ikke kunne komme vind ind eller ud, der hvor du lukkede til. Og fik lavet en god ribkant, sådan at det også sad tæt om hånden, så det virkelig var lækkert. Og så sidst, men ikke mindst, så fik vi lavet 2 syninger, der gik igennem elastikken og ind i stoffet. Og det var fordi, at uden de syninger, så var der en lidt for høj kant, så den tog meget af sigtelinjen. Man kunne godt se sigtekornet og lidt af sigtelinjen, men det tog simpelthen for meget. Her er 2 syninger, der gjorde, at når man strammede til, så hævde de simpelthen elastikken med ned og stoffet med ned, så det blev glattet ud. Og så på den måde, der kunne du simpelthen se hele sigtelinjen og sigtekornet. Der var en lille kant, altså minimalt, som jeg slet ikke synes generer. Så vi fik lavet nogle virkelig gode ændringer hele tiden små steps. Og til sidst så kom vi frem med et produkt, som vi virkelig var glade ved og synes virkelig hjalp. Den sidste prototype, vi fik hjem på skrædderen, den kommer dagen inden vi skal på en jagtrejse til Bornholm. Så vi tager prototypen med til Bornholm, og efter aftensmad der fredag aften, så trækker jeg den lige frem, og så pitcher jeg lige og forklarer, og sådan, hvad skal den bruges til, og hvordan skal den sidde, og alt det her. Og alle vores jagtkammerater, der også var der, fik lov til at prøve at stikke hånden ind, og jeg synes virkelig, der var gode tilbagemeldinger, og synes, at der var mange, der syntes, det var sindssygt smart. Og der var nogen, der kom med nogle tilbagevendinger og sagde, at det her skulle I måske prøve at lave om, fordi jeg synes, det generer, når jeg putter kinden på det tykke stof her. Og der var nogle andre, der sagde, at hullet er ikke stort nok, altså jeg kan ikke få min hånd ind og ud let nok. Men jeg tog det her produkt, og så testede jeg det hele den her lørdag søndag, hvor vi var på jagt på Bornholm. Og jeg havde bare de dejligste varme hænder. Så det var en sindssygt god oplevelse at prøve det her. Og vi tog deres tilbagevendinger, da vi kom hjem, og lavede en aller sidste prototype med deres ændringer. Og så synes vi virkelig, at vi havde et produkt, som vi kunne være sindssygt stolte af, og vi tror kunne hjælpe rigtig mange jægere. Og al den her tid, der synes vi altså, at vi har fået et produkt, som vi måske godt kan sælge. Der er jo nogen, der vil blive glade for, vi har hørt os lidt omkring, og jeg har været ude i 2 jagtbutikker og lige høre, om det var noget, som de tænkte, de eventuelt kunne finde på at sælge i deres jagtbutik. Og der synes jeg ikke, de var helt afvisende. Og jeg ved ikke, om det var, fordi jeg var en 18-årig dreng, der kom og spurgte, vil du sælge mit produkt? Men jeg troede i hvert fald sindssygt meget på det, og det gjorde min far også. Og så tænkte vi,
Vi skulle nødt til at have noget beskyttelse på den her geniale idé. Vi begyndte simpelthen at undersøge, hvordan kunne man få patent på det her, og hvad vil det koste, og skal de skrive det for os, eller kan vi selv skrive det? Og vi begyndte at undersøge og fandt hurtigt ud af, at det skulle nok bedst, at vi overlader det til nogle professionelle, der har prøvet det før, fordi det var ikke meget, det er sgu nok ikke noget, vi kan skrive selv, desværre. Så vi får undersøgt det og havde nogle møder med noget Patent- og Varemærkestyrelsen, og vi beslutter simpelthen, at vi vil simpelthen gerne prøve at få patent på det her. Vi synes, det er en god idé, og vi tror på den, så det gør vi. Vi får nogen til at skrive patentansøgningen for os. Vi får indleveret en patentansøgning i start 24, og så var det egentlig bare at håbe. Mens vi havde indleveret den her patentansøgning, så begyndte vi at søge efter producenter. Fandt 3, vi synes så rigtig gode ud og havde nogle gode anmeldelser. Og vi fandt i hvert fald 3, som vi synes, at det kunne godt være, at de ville sy vores produkt her. Så vi fik lavet 3 eksemplarer nede hos vores danske skrædder her, og fik dem hjem, og så fik vi sendt dem ud til de her 3 producenter. Og det var så kun 2 af dem, der gerne ville lege med. Og så fik vi det her hjem af den ene producent, og der kan man altså virkelig se, at det var ikke den kvalitet, vi søgte. Der manglede simpelthen for meget til, at det var noget, vi ville gå videre med. Det er simpelthen ikke godt nok, hvad vi synes. Men den anden producent kom hjem med det her produkt, som faktisk var bedre end den danske. Og det synes vi fandme var god kvalitet, det her. Det var meget bedre kvalitet, end det vi havde fået førhen. Så den her producent, den kunne vi godt arbejde videre med, og det var et super godt sample, vi fik hjem her. Og vi fik det her hjem, og det blev testet, og vi fik endnu flere ændringer. Der var simpelthen ikke plads nok til hånden, så vi var nødt til at lave nogle mål om, med altså nogle andre små ændringer, så vi fik endnu et sample hjem fra dem, og der synes vi altså, at de ramte den. Det er et skidegodt produkt, vi fik hjem her, og da vi stak hånden ind, der var virkelig god plads til hele hånden, og de små ændringer hjalp også virkelig meget. Så der var ikke mere at tænke på. Det her sample, det var simpelthen for godt til, at vi ikke ville prøve at købe et parti hjem, og så prøve at se, om vi kunne få solgt det her ud til jagtbutikker og til en masse jæger. Vi skulle selvfølgelig også have et navn, og til at starte med, så hed det simpelthen Worm Hunters, og det fandt jeg hurtigt ud af. Det var dårligt, når jeg sagde det til folk, at det synes de fandme var dårligt. Så var der en god kammerat, der sagde, hvad med Heat Hunter? Det synes jeg sgu egentlig lød meget fedt, Heat Hunter. Så det tænkte jeg, det er skide godt det her, og jeg prøvede at lave nogle logoer, og det blev også dårligt, men Heat Hunter, det hed det et godt stykke tid. Men et .com-domænet med Heat Hunter, det var desværre taget. Så jeg tænkte selvfølgelig, hvis det skal til udlandet, man ved jo aldrig, så måtte jeg nok hellere finde på et andet navn. Og jeg kommer fra Bornholm. Det samme gør min far. Og jeg kunne godt tænke mig, at der var noget bornholmsk indblandet i det her navn. Så jeg begyndte simpelthen at søge bornholmsk ord med H. Så var der det her ord, der hed en haga. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Jeg er virkelig dårlig til bornholmsk. Men der var det her, og det er jo så H-A-G-G-A. Det er jo meget fedt, og det betød så, at det betyder en fandens kal. En, der var en hakket dreng, der er god med damerne og sådan noget der. Det er faktisk et negativt lavet ord, men jeg synes betydningen var også meget fed. Det var sådan en der tror på sig selv, og en, der har styr på det, synes han i hvert fald selv. Så det tog jeg. Det blev Haga. Men Haga, det lyder sgu dårligt. Det synes jeg sgu. Og der var også mange andre, der synes der lød dårligt. Så jeg fjernede simpelthen G'et, så blev det til Haga. Haga Hunting. Og det synes jeg faktisk er et udmærket navn. Det synes jeg i hvert fald selv. Det ved jeg ikke. Det kan I skrive noget i kommentarerne, om vi gør. Så det er simpelthen historien med navn. Og vi skulle have et logo, og jeg begyndte at lave logoer. Og det var fint nok. Men så kom vi frem til det her logo. Det synes jeg faktisk var meget fedt. Det havde god med jagt at gøre, og jeg synes, det var lækkert. Et lækkert logo. Vi skulle selvfølgelig have logo på produktet, og det fik de også lavet, producenterne, og det er blevet skide godt broderet på. Super lækkert. Så vi får lagt en bestilling hos vores producent og får lavet et parti. Og i mellemtiden, at vi venter på det her parti, det kommer hjem med produktet, så tækker der en mail ind, hvor det er Patent- og Varemærkestyrelsen. Så sidder jeg sgu her i morgenhår på kontoret, og der er tækket mail ind. Og der står sgu, at vi har fået patent
på geværhandsken. Så det er første start. Så det var sindssygt lettende, at vi har fået patentet, så det ikke var spildte penge, i hvert fald det, vi havde brugt på det. Så det er et patenteret produkt, vi har fået patent på det, og hvor meget vi lige, at det kommer til at tjene os, det ved jeg ikke, men nu har vi i hvert fald patent på det. Det er der jo mega andet meget sejt, synes jeg. I juli 24 kommer dagen, hvor vi får 10 kasser med de her handsker. Så er der satme kommet pakker. Første levering. En meget beskeden en. Det er fedt. Jeg glæder mig til at se, om kvaliteten er der. Og det var sindssygt lettende. Det var mega fedt at tage palleløfteren og køre dem ind. Og så var det altså bare test at se, om vi har fået den samme kvalitet, som samlet var. Og der var bare sgu lige lidt stress på. De første 3, der synes jeg, der var lidt ændringer, men så fandt jeg ud af, hvorfor. Og så var der. Så spillede det bare. Nu sidder vi her i oktober 24, og vi er nu kommet ind i 17 jagtbutikker. Og vi har stadig ikke besøgt, vi mangler stadig 30 stykker. Så det er sindssygt fedt, at vi nu ligger ude i butikkerne med den her jagthandske. Og vi har solgt på nettet også. Så jeg glæder mig til at se, når det bliver rigtig koldt, så se om der er nogen, der gider have dem. Jeg synes i hvert fald, det var fedt, du gad lytte med, hvis du var nået så langt. Jeg aner ikke, hvor lang tid jeg har snakket. Sikkert snakket pisse lang tid. Hold da kæft. Ja, der bliver et klippearbejde. Men jeg håber i hvert fald, at du synes, det var fedt lige at lytte med til, hvordan jeg gik fra en kold hånd til nu på 2,5 år. Det har taget noget tid, men nu er vi i gang. Og de her 17 jagtbutikker, vi er allerede nået, det er vi sindssygt glade for allerede. Og vi håber at selvfølgelig, at der kommer endnu flere jagtbutikker med. Også at du, hvis du fryser om fingrene, måske havde lyst til at prøve det. Men jamen, jeg har ikke mere at sige jo. Altså, hvad skal jeg sige? Altså, tak fordi du gad at lytte med. Det var fedt. Jeg kan brække derude. I må have en pissegod jagtsæson. Og så få drukket jeres kaffe.